Kunne du tænke dig mit merchandise? T-shirts, hoodies og plakater? Køb det før din nabo inde på covetes.dk. Hvis du deler det, nå for den da, nå for den. Vi har da virkelig heldet med os i dag. Lad os tanke noget benzin. Det er tanken, der tæller. Jeg vil bare gerne snart være imposter. Altså, det er vitterligt det eneste, jeg beder om. Ingenting beder jeg om. Vær imposter. Hvad får jeg lov til? Klar en reaktor, altså. Come on. Come on. Lad mig være imposter. Master imposter. La-da-di-da-da. Det er Freja, jeg er sikker. Bimse. Jeg tror, det er Freja. Prøv at, ja, ved I hvad? Prøv at, okay. Men hvis det nu er sådan, at det er Freja, så synes jeg bare, vi skal have en slip, fordi Bimse er ude. Ej, hvor dejligt. Altså, I har lige set mig sammen med jer. Ja, jeg har lige været. Ja, præcis. Så, hvorfor var jeg den eneste, der løb hen til den anden? Hvor er Bimses VM? Altså, jeg løb rundt lige. Jeg tænkte, at der bliver kaldt reactor i starten. Men han lå så inde ved Vitals. Katrine, der kom du fra. Jamen, jeg har lige været i Vitals. Ja, der kom du han nemlig fra. Han lå midt på gulvet derinde. Katrine. Jeg har lige været i Vitals, det vil jeg ærligt indrømme. Jeg har lige været i Vitals og lavet skærmen. Self-free port. Self-free port. Ja, så må det være selv. Fordi jeg så Katrine løbe ud fra Vitals, lige da reaktoren den blev callet. Hvor løb du hen, Freja? Jeg løb med, gjorde du ikke? Jo, jeg løb med op til reaktor. Jeg stod og lavede den der temperatur ting. Jeg kan fortælle jer temperaturen, hvis I gerne vil vide det. Minus 26. Ej, det var faktisk 317. Det giver meget god mening, for det er ikke minus over ved lavaen. Vent, jeg havde 316. Hvem var det, der sagde, du var Freja? Jeg tror, det er forskelligt. Ja, det var sjovt, jeg ville bare teste. Nå! Jeg ved ikke, om det er det ikke forskelligt? Men altså... Vent lige lidt, Freja var ikke sikker, efter jeg sagde det andet. Jeg tror, det er Freja. Det er jo ikke et tal, man behøver at huske. Nej, jeg fortrød at stemme Freja, så. Sorry. Nej, jeg stemte altså, på jeg Anders. Tror, det er et jeg ved det ikke. Ellers er det Katrine, for Katrine kom derfra. Jeg tror, det er tjek. Altså jo, jeg har lige været der, men jeg ved ikke, om der har været nogen andre. Jeg ved, Freja var der, men hun løb mere op. Så jeg ved det ikke. Det kommer. Katrine, det er dig, der skal stemme. Nå ja, jeg ved ikke. Har I stemt på Liva, eller har I skibet? Jeg har stemt på Liva. Jeg har stemt på Loska. Jeg har stemt Freja. Hvorfor Freja? What? Hvor er det? Altså... Freja, har du overhovedet været derinde? Altså, nej, prøv at Freja, når Bimse er død, så... Katrine og Freja. Jeg blev forvirret, okay. Okay, så det var godt klaret, det må jeg sige. Det klarede vi rigtig godt. Vi fik stemt en ud. Jeg tror ikke rigtigt, der var det store belæg for det, men nu er det gjort, kan man sige. Hvis nogen spørger, 329. Hvorfor løber Kai på den måde? Hvorfor vil hun gerne have mig med? Jeg har ikke med bag. Åh, det var dejligt nemt. Dejligt nemt. Har vi nogen i... vi har et i spidse, men... Der har vi tjekker Kai. Jeg har ikke tasken. Desværre, jeg kan ikke hjælpe dig. Desværre, jeg vil rigtig gerne. Fordi det var rimelig lækkert. Men desværre... Nope. Kan ikke hjælpe dig. Jeg hader de her tasks, hvor man skal klikke udenfor. Altså, det er så nemt at lukke den ned, og så skal man starte forfra, ikke? Altså, det er jo bare... Genialt, det der hudtelighud. Lad os komme ud igen, og... vi skal lige over og tjekke, om der er nogen, der er døde. Bare lige sådan for hyggens skyld. Ah. Halløj! Hvad så? Nå, jeg kunne se, at Liva var død på Vitals. Jeg tror ikke, det var... Liva. Var det ikke hende, vi stemte ud? Stemte lige Liva af, for... Nå, blev hun stemt. Jeg så også lige på Vitals, at der var ingen døde, så jeg var undskyld. Nice. Jeg troede ikke, vi stemte hende ud. Jeg troede, der blev skivet. Okay, jeg tror, det er teknik for at bruge emojis i meeting. Eller har vi en hver? Nå, hvorfor skulle man gøre det? Vi har en hver. Nå, okay, lige meget. Vi har en hver. Nå, jeg troede, hun var død. Altså, men der står, hvis man er dead, altså i runden. Ja, hvis man står med røret, så er det sket i runden. Ellers er man disconnected. Eller yeah. Altså, jeg tror, der står disconnected, som at man... Jeg vil bare lige sige, jeg har rigtig dårlig samvittighed, hvis Freja bliver stemt ud nu.
Ja, det har jeg faktisk også, og jeg er næsten 100% på mod nu. Jeg har så skidtet. Nej! Og det er dumt. Det er dumt. Jeg tænker, at vi lige laver en Freja. Jeg har lige kigget på Vitals. Freja, hun er død, så... Er det Mathias, der skal ud den her gang, eller hvad? Ja. Nej, vi skal ikke stemme flere ud. Nå, altså... Nå, hun blev stemt ud! Skal ud? Eller hvad? Jeg stemmer på Kovetes. Nej, det er så dumt. Altså, I må ikke stemme på nogen i den her runde. Så har vi så. Vi kan ikke stemme på den her runde. Okay, hallo, hallo, hallo. Hvad filen er det der? Mathias, du stemte på dig selv? Ja. Yeah. Hvem var den anden, der skippede? Jeg skippede. Det er sjovt. Det er dumt, men lidt sjovt. Det tror jeg bare er en dårlig runde, det her. Men okay, det er fint. Jeg tænker også, at det sikkert er losker så. Hvorfor stillede han sig der op? Før der skete noget. Nå, ja okay, det er klart. Never mind, jeg er dum. Lad os se, hvad der sker. Der skal bare et double kill til. Ja, det må næsten være losker så. Det er vel losker så. Eller hvad? Mm. Og Katrine. Okay. Hey! Oh my god. Det var alt for nemt, det der vi lavede i. Vi lavede det bare lidt sjov og ballade. Hallo, jeg vil gerne vinde, for jeg faktisk er god, ikke? Hvorfor ikke bestemmer mig hinanden? Katrine, du lavede dårlig kill igen. Der var to, der så dig. Jeg nåede ikke at holde meeting og sige, at jeg så Freja kom, sagde, at Katrine gik lige for kill dag. Ja, og hvad så? Jeg var stadig ikke sus. Eller kun, jo, lidt, men det glemte jeg da meget hurtigt. Og så stemte de Liva ud for ved porten, buddy. Hvorfor skulle hun nogensinde selv ved porten så hurtigt? Jeg tror ikke, jeg stemte på Liva. Ja. Sådan. Endelig. Dejligt. Vi kommer så meget til at flunke det her op. Det gør vi 100%. Altså det her, det kommer til at være den dårligste runde, jeg nogensinde har haft. Men det er lige meget. For ved I hvad? Vi er imposters. Vi er imposters. Så lad os løbe. Vi har lige slukket lyset. Måske i hindsight et dårligt move, men... Hold op. Hej. Okay. Der er nogen, der ikke kan lide Katrine. Jeg siger bare, at hun kunne lade være med at tage min farve. Wow. Okay, så det er Anders. Er det, fordi Anders han er lidt sur i dag? Det er overhovedet ikke mig. Anders er også lidt af en... Hvad er det for en slags maske, du har på? Hvorfor stemmer I så hurtigt? Fordi Anders hvor lander om det. Okay, hvor er livet? Fordi jeg sidder og laver sjov, åbenbart. Jeg tror altså ikke, det er Anders. Nej, lad nu være med. Nej. Det lød som om, det var... Nå, men de men, tog på, så kan Bimse, bare... det er så meget dig, når du siger sådan. Ja. Det er bare ved den mindste lejlighed. Men, okay, så er det Anders. Henne? Hvorfor skulle jeg så insta fik light? Kai, hvor er livet? Lige under light. Det er sådan ned ad gangen. Ned den jeg der gang. Jeg stod inde på light hele runden. Så insta, da det kom. Det kan du vouchere, fordi du var der. Okay, så nej. Det slap vi rimelig udmærket afsted med. Uden de helt store problemer. Så nu skal vi bare lige vente her på, at vores kill cooldown er nede. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg slukker lyset igen, men det gjorde jeg simpelthen. Det er meget hyggeligt. Lad os prøve at gå ind og se. Der står en Kai. Hej hej. Lad os lige fikse lyset, bare lige fordi så tænker man ikke det også. Det er nemlig en smart måde at gøre det på, måske, måske ikke. Fordi nu er Kai den eneste, der har set os, og så er det sådan set lidt ligegyldigt, når vi dræber hende, ikke? Men ja, nu gjorde vi det. Simpelthen. Lad os gå herop en gang.
Lad os løbe til den længst væk. Og... jeg skulle have dræbt. Så jeg så Bimse var død på Vitals. Og så ville jeg prøve at finde Bimse, men jeg fandt ikke Bimse, jeg fandt Kai. Vent, er Lovske også død? Jeg er tilbage igen. Nej. Meget suspicious, Mulle. Jeg har så FK hele runden. Min søster er lige blevet herhenter. Det siger de alle sammen. Så... hvor er folk henne? Jeg stod sammen med Chick og Fixet. Jeg løber rundt og leder. Hvor sendte du bare Kova? Mig og Chick, vi stod der og Fixet den der reaktor. Hvad siger du? Hvor var det henne? Jeg sagde bare, at jeg ikke så dig, fordi jeg havde den der ting åben. Så nå, jamen, der blev også rapporteret samme moment som... Ja. Nej, jeg ved ikke, hvad rummet, jeg ved ikke, hvad rummet hedder, men når du går ned op for electrical, og så ned imod O2 og det der, så lige i hjørnet, en og sten, hvis du der ind i det der rum, der lå den. Det er også fra O2. Nede ved de der wheels ved der. Ved træet, eller hvad? Nej, i, hvad hedder det, højre side. Højre side? Højre side. Ja, højre side af hjørnet. Eller rummet. Laboratory? Venstre. Nej, det var... altså nede i O2, men inde i højre side. Så det var O2, og så lærte ned, var der nede ved dem, der du ikke havde prøvet før? Nej, okay, det er lige for gangen, man slutter op til elektrikoden, når elektrikoden går ned, og så i hjørnet til højre. No. Når man løber op af mod elektrikoden, så ligger det i min højre side. Ja. Så til venstre i rummet, eller hvad? Højre i rummet. Nej, men det er ligesom bare... guys, ellers... guys, jeg tror ikke, det er muligt, og jeg er det heller ikke. Så... nej! What? No way. Okay, hvis jeg bare havde været en lille smule hurtigere, så havde jeg bare dræbt Chick. Men jeg troede måske, at det ikke var smart at gøre, men... lad os bare følges med hende. For der er bare én, der skal dø nu. Én død, og så er vi vundet. Sådan der! Ja tak! Jeg løb væk fra jer begge to! Ærligt, jeg prøvede at løbe væk fra begge to! Hvorfor er det jeg automatisk stikker ud, når det er lavet? Lad være! Fordi... yes! Tak for at dræbe mig som den første, Mathias! Men Bimse... var du bare sød! Jamen, undskyld, Katrine, men du stod lige et rigtig godt sted. Sille, der er i slutningen. Ja. Men jeg vil så også sige, Bimse, når du... altså, når Anders siger sådan noget der, så ved man jo godt, det ikke er seriøst. Men når du siger sådan noget der, så bliver man nødt til at stemme dig ud, for man ved ikke, om du mener det.